Altså, jeg blev ringet op en dag af Helle Laursen, som er sådan en forgangskvinde for det her Q44. Og så spurgte hun mig, om jeg havde lyst til at være med i samarbejdet, og fordi hun havde en ung pige, som måske ville matche mig. Og inden da, der havde jeg faktisk lige set noget i avisen, og havde tænkt, det lyder interessant det her. Og da hun så ringede, så var jeg ikke i tvivl. Så ville jeg med det samme. Og det var sådan den måde, jeg blev introduceret, og der havde jeg ikke mødt Fariba endnu. Ja, jeg har snakket med en af mine lærere på sprogskole, om jeg kender ikke nogen i Kalundborg, så jeg har ikke noget venner. Jeg vil gerne kontakte med andre mennesker, som kan jeg tale dansk eller noget venner. Det var så hårdt for mig. Jeg vil godt, hvis man flytter i andet land, i et nyt land, og så man har så mange ting, som man skal lære. Så jeg har snakket med hende, og så hun har snakket om Q44 i Kalundborg. Og så vi gik derop, og så vi har måttet Annette bagefter. Men jeg føler ikke mig om, jeg har en mentor, jeg føler mig, jeg har fået en rigtig god veninde, som kan hjælpe mig, ja. Første gang vi mødte hinanden, det var i februar måned 2012. Ja. Allerførste gang, Fariba kom hjem til mig, ikke også? Ja, hvem var det sammen med? Sammen med en anden pige. Ja. Fariba kom hjem til mig, og vi mødte hinanden første gang. Og der kunne du slet ikke snakke dansk. Nej, ikke da jeg kom i Kalundborg, det var februar måned. Og så det var 1 måned, som jeg var i Kalundborg. Ja, så jeg kunne ikke forstå dansk. Altså jeg kunne ikke sige, at jeg havde Fariba. Nej. Så der mødte vi hinanden første gang. Så der startede vi sådan stille og roligt med at lære hinanden at kende. Og jeg kom ud til dig og besøgte dig, og Fariba kom lidt hjem til os. Og sådan stille og roligt, og du kom på sprogskole. Og så kom det danske mere og mere. Og i starten havde vi også svært ved at forstå. Jeg forstod ikke Faribas historie, og du forstod jo heller ikke mig og min familie. Så der var... Men det var rigtig dejligt. Det er fordi, jeg kommer at tænke på, at jeg kunne ikke kontakte med danskere. Det er fordi, jeg kunne ikke tale dansk. Og det er virkelig svært, men Annette, hun ventede på mig til at forstå, hvad jeg siger. Og det var så dejligt. Jeg føler mig, jeg er ikke så meget alene. Og uden min familie. Jeg kommer at tænke på, at jeg får din familie. En sød familie. Ja, så Fariba, hun kom ligesom ind i vores familie. Vi lærte hinanden bedre og bedre at kende, og mødte vores børn og alle selvom de her. Vi er fra en helt forskellig kultur, vi har. Altså, jeg kommer at tænke på, nej, det kan jeg ikke måske. Det er fordi måske, vi kan ikke forstå hinanden. Men det var så dejligt. Altså, jeg kommer at tænke på, okay, jeg kender godt vores kultur. Nu skal jeg begynde at kende dansk kultur. Altså, det har jeg gjort. Sådan er det. Hvordan I holder jul, og jeres fødselsdag og bryllupsfest. Jeg var sammen med Annette. Ja. Det var også, altså, du fortalte din historie, og i starten forstod jeg måske kun lige lidt. Men det var svært med sproget, og faktisk stadigvæk, når vi mødes, så kan vi sådan snakke tilbage, hvordan var det nu, det var. Fordi at nu er det meget nemmere at forstå alle tingene, end det var dengang. Så det er sådan, der er sådan nogle ting, der bliver ved med at gå op for en på en eller anden måde, ikke? Ja. At man bliver bedre og bedre til at forstå det. Ja. Så, da jeg havde nogle problemer, jeg ringede til Annette. Det var det samme. Det er rigtigt det samme. Min familie. Jeg kunne godt snakke med hende om mine problemer, og min familie, og jeg savner dem, og min mor, og alting. Og problemer med kommunen. Kan du komme, vi går sammen kommunen, eller bank, eller alting. Jeg har fået et venskab til Fariba, og jeg har fået et kendskab til en anden kultur og et andet land. Og jeg har altid haft det der i mig med at godt ville hjælpe andre. Så det var en fin mulighed, synes jeg, for at hjælpe andre på den her måde. Det var måske lidt tilfældigt, men da jeg læste om det, der synes jeg, der tiltalte det mig rigtig meget. Ja, det vil jeg. Jeg har tænkt nu her igen, hvor Fariba hun er kommet godt i gang og bor i København nu og læser og har været på højskole og alle de her ting, der sådan så Fariba blev mere og mere dansk og klarer sig selv. Så er vi jo blevet venner, og så nu kan jeg godt mærke, at jeg kan godt give noget til en ny. Så det vil jeg gerne. Det vil jeg, og det har jeg også gjort. Og jeg har også veninder, som står og gerne vil have
være med og står, hvis der skulle hvis der skal være en. Men der er jo nogen, der ligesom fører os sammen, kan man sige. Man kan ligesom fornemme, den person kan høre godt sammen med den kvinde her, det er fra et eller andet land. Så bliver man connected. Så jeg har veninder, der gerne vil, og jeg opfordrer folk til det, og jeg snakker meget om det ude på min skole, og giver oplevelserne videre. Jo bedre min oplevelse er, eller jo mere jeg kan give dem videre, jo mere kan man også sælge på den måde i historien, hvor andre folk bliver interesseret i det. Jeg tænker, jeg kan ikke finde en enkelt situation frem, fordi Fariba har været så meget en del af os, og hun har været med til vores fødselsdage, og runde fødselsdage og sølvbryllup, og hun har været med i juleaften og skal med igen juleaften nu her. Og så der har været mange situationer, hvor vi har været sammen på, som har været så givende for os alle sammen. Og glæden ved at se Fariba være glad, det synes jeg har betydet rigtig meget. Og hjælpe hende med forskellige ting. Det kan både være et stykke møbel, eller flytte hendes ting, eller forskellige praktiske ting også, men situationer, hvor det sådan lige har været specielle, det vil jeg sige, de ting, hun har deltaget i sammen med vores familie, de har været specielle for os.